aften. Vi har lige holdt aftenmøde inde ved siden af, og det har været super fedt. Vi talte om, at vi ikke tilhører den her verden. Not of this world. Jesus tilhører ikke verden, og vi følger efter Jesus. Og vi har et hjem, der er urokkeligt. Og Peter bruger det her billede med et telt og et hus. Og vores hjem her på jorden er som et telt, som ikke holder til særlig meget og ikke varer særlig længe. Mens det hus, vi har i himlen, det var evigt, og det står fast. Og det er på grund af Jesus, fordi han er der. Og så havde vi en fantastisk lovsang, hvor vi tilbad ham. Og der var så mange, der stod med løftede hænder. Vildt fedt. Ja, så nu har vi Backstage Café, og det er super hyggeligt. Og det er nice at være her.